væk, man overhovedet kan. Det er fuldkommen de samme regler med tid, og tilbagespil, og skudord, og med fejl. Nu i dag, der dømmer de to hold selv. Her har vi Nabla Brown, Danmarks ubestridte bedste kvindelige kørselsbasketballspiller. Og det er Marie Manuel. Og 2 point af Morten Pedersen. Og grundreglen er, at når man vælter i kørselsbasket, så kommer man selv op. Sort vej. Jeg kan fortælle, at hvis man spiller i den danske kørerbrugsliga, så spiller man i Fjernretsligaen. Den er landsdækkende, og man spiller typisk i nogle små stævner på 3 hold ad gangen, når man slipper for at rejse hver eneste weekend. I øjeblikket der fører Fjernretsligaen af Stephen Kalorajs med 5 sejre i streg. Marie Manuel. Og Jonathan Richter. Jeg kan fortælle, at spillerne nummer 9 på det sorte hold, Marie Manuel, også spiller på det amerikanske hold, og de skal spille en stor turnering i Florida om meget kort tid. Markus han sidder også til ligaholdet og sidder på statistik, så det er fuldkommen integreret hold i klubben. Jeg siger i publikum, du vil ikke de der 2 hold, der og vi kan de 2 på det.
nummer 8, Jonathan Richter. Og vi spiller den uge, står på 3 minutter. Og hvis nogen skulle undre sig over, hvordan man sammensætter det hold her, så kan jeg fortælle, at man bliver tildelt et handicappoint, alt efter hvor skadet man er. Og man kan faktisk godt finde med på holdet med de andre, som kun kommer ret, så kan man bare tildele 5 point. Og der er selvfølgelig sådan en regel for, hvor mange point det må være på banen ad gangen. Og det er der simpelthen i udvalget, der sidder og regner på. Så hvis nogen skulle få lyst til at prøve at blive kørt på andre, så skal man kigge ud i Grønlandscenteret, hvor de træner mand der onsdag eller lørdag. Jeg er sikker på, at man kommer få lov at prøve noget. Det kommer sammen med 2 point. Og vi er gået ind i sidste minut nu. Lad os give de 2 hold en kæmpe hånd for at bruge det næste afsnit. Og der er 15 sekunder nu. Og tiden er gået.